Har du lavet noget lort, der er gået galt? Mig? Ja. Hvor du er, eller i hvert fald har været tæt på at gå galt? Eller ja, jeg har engang lavet et knæk, hvor jeg ser nogle smøger. Og chef 5 bokset små, ikke? Og så da jeg skulle ud og sælge dem, ikke? Så kom til, så var det, så havde ham i sjælen fra, det var hans fætter, vi var ved at sælge dem til. Nej. Det er så rigtigt. Så kom de der pakke der, og sådan 3 pakke i hormoner. Og hormonpakke der, ikke? Kom de ind og sådan noget. Hvad ville de? De der smøger, den er stjålet for os. Fuck. Rigtigt, hvordan kan man se på smøger, at... Jamen han vidste, fordi han sagde lige præcis, de der smøger, de stjålet derfra, fra den forretning, i går morges. Eller i går nat. Slår du mig? Det var de. Altså... Hallo? Hvad så? Hvad skete der så? Jamen... Når de sagde, at det er... Vi var ved at få kobene i hovedet, men så heldigvis har vi været sammen med... Vi der stod sådan der, stod sådan med kobene lige foran, man skulle lige tage klask med ind, ikke? Så vi vendte ham ned og stikke af, og tænkte, fuck, jeg stakker bare ud af mig. Så lige pludselig kom han tilbage igen, du ved, med sådan en ratlås der. Så ham der kobene i hånden, de stod med ryggen til ham. Jo, vi ser ham. Smask, sagde det bare, blev bare helt bleg i hovedet. Så stod han bare med det der, så stod han bare helt bleg, de stiv, alle de der pege, de stivne. Jeg stivne også helt, og tænkte, fuck, nu går det helt galt, forstår du, mener? Ja. Nu er det bare knald eller fald, ikke? Ja. Så står vi bare alle sammen stille, og siger, kom nu, hvad laver du, er du dum eller hvad, mand? Så stod jeg bare stadig stille, ikke? fordi jeg stod lige til den der køl, koben der lige i hovedet, jeg kunne få den lige smasken, hvis det var, ikke? Så gik jeg lige sådan et skridt der, ikke? Og så et skridt igen, så var jeg ude for den der rækkevidde, for det er kobens rækkevidde der, ikke? Ja. Og så løb jeg bare, du ved. Jeg har sgu prøvet mange ting. Men tredje gang, fjerde gang og sådan noget der. Åbne din vindue. Hvad så, når du kommer ud? Hvad sker der? Okay, er du blevet frikendt eller hvad? Velkommen ud. Er du blevet frikendt? Nej, jeg skal i ret, der er dommen på. Okay. Men hvad tror du, der sker? Hvordan ser du ud? Det er altså lidt ellers frikendt. Jeg har ret. Okay, Okay. Prøv at med det. Sygt. Han har siddet inde for det der mor inde på Christiania, ikke? Ja. Det siger, at han har været med til ham, men han har slet ikke været med til ham der. Jeg ved det godt, men han kommer i min biks og køber mad. Han har slet ikke haft noget med at gøre. Klar ham der drengen der, ikke? Han er bare den mest ærlige person, du kan finde. Normalt, når jeg røgner sidder, så er det sådan, at jeg bliver altid løsladt efter 30, 40, 50 dage eller et eller andet, så bliver jeg løsladt, ikke? Så du ved, jeg havde ikke rigtig tid til at tænke, ikke andet end jeg bare levede inde i spjælet og hyggede mig og sådan noget, ikke? Men når man sidder 150 dage, selvom det ikke er særlig meget forhold til andre mennesker, ikke? Det er fucking 5 måneder, mand. Han vil lige køre op på siden af og sidde 2 år, ikke? Altså, det er at sidde i spjælet, ikke? Og jeg sidder 150 dage, bare allerede der er gået 60 dage og sådan noget, og tænker, hvornår bliver jeg færdig, ikke? Så begynder jeg faktisk tænke rigtig meget over livet, ikke? Og tænker, du ved, de fleste af mine kammerater, du ved, enten er de kærester eller også en koner, ikke? Ja. Og jeg fik sådan, hvad skal jeg sige, jeg blev sådan lidt deprimeret. Ked af det. Ja, ked af det og sådan noget, det er, ikke? Men du ved, jeg tænkte bare ligesom, hvad har jeg gjort godt over for mine forældre, ikke? Nej, jeg har ikke gjort noget godt over for mine forældre, vel? Overhovedet. Ja. Jeg har slet ikke gjort noget godt over for mine forældre, men og så tænker jeg, at du er skyldt med det andet, ikke? Og min mor vil gerne have, at jeg skulle blive gift, ikke? Hun vil gerne have, at jeg skulle blive gift. Så en dag, da jeg snakkede med mor, sagde jeg til mig, ved du hvad? Johnny, jeg tror, det er på tide, at jeg også bliver gift. Sådan den gang, så jeg blev løsladt, så lige pludselig, du ved, så sagde mor, at jeg skulle med til Afghanistan og sådan noget. Jo, det gør jeg godt og sådan noget. Ja. Du ved, jeg tænkte ikke, jeg sagde bare, ja, min mor sagde, husk nu, du sagde, du gerne ville gifte dig, sådan noget. Så sagde jeg, ja, det er godt med hende, du ved, når jeg kommer derned, så siger jeg bare, vi ses, ikke? Men så kom der ned og sådan noget, og så min mor, du ved, tog mig hjem til alle mulige familier og sådan noget der. Hvem med hende der? Ej, vi ses hende der, vil jeg have. Hvem med hende der? Ej, vi ses hende der, vil jeg have. Hvem med hende der? Agner, for fed hende der. Agner, tjek, grim hende der. Hvad er det, du står? Du ved, jeg skal have en ordentlig kone, kan du ikke fatte det, man? Jeg var der i 5 uger, ikke? Det var sidste uge, min mor havde opgivet det sidste. Hun sagde, hvad, jeg kan ikke finde nogen kone til dig. Dig, du vil bare leve det der liv der, åbenbart. Så den sidste uge der, så lige pludselig, så da jeg kom hjem til vores hus der, så er der bare 3 rigtig dejlige damer, eller piger, kvinder, eller hvad man kalder det, ikke? Så så de der 3 damer, til bor, så sagde mor, hvem er det der? Nej, det er nogen, jeg har hentet. Hvad synes du om dem? Så siger hvad synes du om dem? Jeg bare vælge en anden, jeg kan ikke vælge dem alle 3. Jeg siger, det kan du bare vælge en anden. Det er rigtig seriøst. Og klar var dig. Det var 3 søskende, ikke? Den ene, hun lignede bare Jennifer Lopez på en brik. Klar var dejlig, hun var. Jennifer Lopez med slør. Ja, men prøv at fortsætte. Du kan bare fortsætte uden slør, ikke? Så sagde jeg til mor, hvem er de der? Du skal bare vælge en anden, så jeg vil gerne have hende der. Og så sagde jeg,
det i orden der, så spurgte min mor hende, hvad kunne du godt tænke at give min søn? Ja, hvis, så sagde jeg, hvis mine forældre giver mig lov, så kunne jeg godt tænke mig det, men ellers ikke. Der er så min mors nej, lige mine forældre. Jamen, det ville jeg gerne og sådan noget der. Så blev jeg forlovet med hende. Og så året efter, 2004, så tog jeg ned, og så blev jeg gift med hende. Så hentede jeg hende altså heroppe, ikke? Ja. Nu det hele lyder totalt fedt, at okay, du valgte hende og så videre, men kan hun lide dig? Altså, forstår du, hvad jeg mener? Hun har ikke rigtig valgt dig, altså. Noget, ikke du valgte hende jo, hun har ikke valgt dig. Det har hun da. Hun kunne bare sagt nej, ham vil jeg ikke giftes med. Da min mor spurgte, hun kunne godt tænke at giftes med min søn. Så. Jamen hun kender dig jo ikke rigtig sådan. Hallo, hun så lige sådan en smuk fyr som han bo. Ham der, ham vil jeg gerne giftes med, tænkte hun. Jeg vil gerne leve sådan almindelig, sådan la muslim, ikke? Ja. En 4-5 år endnu, og så måske efter 5-6 år, så var jeg fuldgyldig muslim, ikke? Hvordan fuldgyldig muslim? Jamen, det er for eksempel ikke at gå i byen en gang imellem. Ja. Ikke at drikke en gang imellem overhovedet. Hvorfor, eller noget. Hvorfor gør du det ikke nu? Hvad? Altså, hvorfor gør du det ikke nu? Jamen, fordi... Fordi hvad? Det kommer, du siger, det kommer om 4-5 år. Ja, men det er rigtig dårligt, det jeg siger. Forstår du, mener? Fordi det er også det, jeg prøver på at gøre nu. Og på det lille dame der. Har du altid været sådan en dameglad, eller hvad? Ja, faktisk ikke. Altså, dameglad jo. Et eller andet sted er dameglad, ikke? Men jeg har ikke været sådan helt vildt, du ved. Livet det går bare ud på damer. Forstår du mig sådan? Slet ikke. Slet ikke. Hvad går livet så ud på? Livet går ud på penge. Forstår du? Først går du ud på penge. Så går du ud. Så går du ud på magt. Penge, magt, og så kommer damer bagefter sidst. Men hvis du har penge, har du så ikke egentlig både magt og damerne så? Jo, men det er også det, for penge kommer først, så kommer magt, så kommer damer, så kommer sig selv. Når men kan man købe sig til kærlighed egentlig? Selvfølgelig kan du det. Ægte kærlighed? Ja, selvfølgelig kan du det. Det kan du da ikke, så jeg elsker vedkommende på grund af dine penge. Skal du vide, du kan? Jeg siger til, hvis jeg har 5 milliarder, ja. Jeg kunne score en hver gids her i Danmark. En hver gids, forstår du? 100%. Det tror jeg ikke på. Hvad? Det tror jeg ikke på. Ses, jeg er klar. Bare kom med en kreds, og score hende. Tror du det? Prøv lige, jeg har hørt Britney Spears, ikke? Hun har fået tilbud et eller andet oliechak. Sindssyge, flere milliarder. Hun har også knippet med ham helt vildt, mand. Der har hun ikke, hun har sagt nej, jo. Vi ses, mand. Vi ses. Tror du det? Og Britney Spears, hun er også bare dum, hvis du siger nej til det. Men du ville ikke kunne købe med penge, åbenbart, ikke? Hvis Britney Spears? Nej, det kunne du jo ikke. Sygt kunne det. Hun ville ikke give, jo. Jamen det er klart, ham der oliechak, han har sagt sådan her. Her, du får 20 milliarder, hvis jeg må klippe dig. Hvordan vil du gøre? Klippe dig. Mig? Jeg vil komme i en fed bil, du ved, så komme et eller andet sted der, hvor hun holder sig til og sådan noget der. Og så et eller andet, du ved, komme ind på hende på en eller anden mærkelig måde, ikke? Ja. Lige sende nogle drinks over til hende. Så lige der. Gøds der. Så lige, du ved, sende nogle drinks over til hende og sådan noget der. Få en eller anden tjener til at sende den over til hende. Og det er for ham, der står oppe i barn, så kommer hun, er der rigtigt, kommer hun til. Hvem er du? Jamen jeg er. Er du ikke interesseret i at lære sådan en sød fyr som mig kende? Så jo, selvfølgelig. Hvor er din bil? Det er den røde, der holder derude. Med den der heste, der stejler foran. Er det rigtigt? Ja. Hop ind. Se. På det der dame der. Og det er jo selv koncentrere mig, når du snakker til mig, okay? Hvor dame her. Jeg koncentrerer mig med alle. Så skal holde øje med damerne. Hår på kussen! I'm a freelance gangster, you know what I mean? Ved du hvad, jeg tror, Josef? I'm a freelance gangster! Josef, seriøst. I'm a freelance gangster! Ved du hvad, du har manglet? Hvad? I din opvækst? Ja. Et par flader fra din far, tror jeg. Ja. Det tror jeg virkelig, du har manglet.